Så skal vi lige skåle igen. Det kan vi godt. På en god vin. Skål. Jeg tegner på, at det bliver sådan en hot weekend, og jeg kan bare mærke, der kommer til at ske. Altså, vi kommer til at bare hygge os så meget, altså. Natten er blevet tilbragt sammen i Gustavs dobbeltseng, men uden nærkontakt. Altså, jeg skal lære en fyr lang tid inden at kende, eller whatever. Jeg skal lære ham at kende, før jeg er sammen med ham. Godmorgen. Godmorgen. Jeg har købt morgenbrød. Har du været nede og købt det nu? Ja. Nå, har du sovet godt? Så fantastisk. Fantastisk lige frem. Ja. Det gør man jo ved siden af dig. Som du kan. Selvfølgelig har han sovet godt ved siden af mig. Altså, hvem vil ikke have sovet godt ved siden af mig, ikke? Altså. Planen for i dag er, at drengene skal udfordre hinanden med hver sin overraskelse, inden det på aftens bytur skal vise sig, om der er opstået hotte vibrationer imellem dem eller ej. Så står det på en lang dag i dag, jo. Hvad skal vi så? Altså, jeg har en surprise i aften, men det siger jeg endnu. Går du meget op i sport? Ja. Ja, der er en sport, som jeg synes er meget fascineret af, som er rigtig sjovt også En sport. at dyrke, ja. Har du set sådan en før? Tennis. Kan du finde ud af at spille det? Er det sådan noget, hvor man skal stønne og sådan noget? Det hjælper. Det gør det til et mere hyggeligt spil. Jo. Ja. Jeg har aldrig prøvet det, men det kunne være meget sjovt at prøve det. Jeg tænkte på, at vi skulle måske prøve det. Fedt. Sådan noget. Og hvad skal jeg så, hvis jeg tæver dig? Det er så ikke lidt pinligt. Nej, altså, jeg er som sagt ikke særlig god, men jeg håber at vinde over dig. Jeg kan ikke lide at tabe. Jeg hader at tabe. Bliver det sådan en dårlig dag, fordi at... Altså, jeg tæver dig jo sikkert. Nej. Jeg har også en surprise, men det vil jeg ikke sige nu. Er det også noget aktivt, du har lavet? Gustavs færøske gæst Jannik har valgt, at de skal spille en tenniskamp. En sportsgren Jannik selv har lidt erfaring med, men som Gustav aldrig før har prøvet. Er you ready? Klar til at få tæsk? Ja, det er meget, der kommer til at vinde, så... Jeg skal lige have min Louis med. Altså, hvis man skulle dyrke sport, så synes jeg, tennis er vildt godt, fordi der er noget seksuelt i det, ikke? Altså, så det er ligesom at se en pornofilm samtidig, man træner, ikke? Fordi alle de lyde... Jeg bliver nødt til at vide om noget. Den, der vinder, ikke? Giver massage. Nej, omvendt, ikke? Den, der vinder, får en massage. For Præcis. Lige præcis. Det er utrolig vigtigt for mig, at jeg skal vinde. Jeg skal, og jeg vil. Og jeg har brug for en massage. Er du klar? Ja. Nå, det gik ikke. Så er det 1-0 til mig. Husk nu, hvad jeg lærte dig. Yes. Så. Mand! Ja! Jeg har så meget tæt på, hvad jeg skal stå. Jeg har så meget tæt på, hvordan man skal slå. Altså, jeg er faktisk inde i det. Altså, jeg har tjek på det. Hvor er den anden bold? Kom så. Nettet igen. Så har du en chance til. Hvis du ikke får bolden over nu, så er du tabt. Det er jo ikke en rigtig mand, det her. Han lader mig ikke vinde. Altså, jeg hader at tabe, fordi jeg er jo en vinder. Altså, jeg er en vinder. Sådan der! Så vandt jeg. Nej, den den kom er jo der. inde. Nej. Den er jo inde. Nej. Du skal jo få den over første gang. Du kan ikke ramme ned i din egen bane. Så vandt jeg. Så skal jeg massage. Det glæder jeg meget til. Det er dig. Jo. Nej. Fint. Jeg glæder mig til i aften. Ja, you're right. Baby, I'm too hot. Gustav og hans færøske weekendgæst Jannik har brugt 2 dage på at lære hinanden at kende. Ej, nu skal vi ind og fyre den af. Det bliver så fedt. Det bliver den vildeste aften, altså. I aften skal det vise sig, om der for alvor er opstået kemi imellem de to, når Gustav tager Jannik med på sit yndlingsdiskotek Club Christopher. Skal vi ud og feste? Det er jo bare så fedt at have en ny fyr med i diskoteket, ikke? Nu skal jeg ligesom have rumvæsen med. Det er jo så nice. Nyt kød. Det, altså, og det er mit, og han vil kun have mig. Så sprødt. Du første gang tequila, ikke? Ja, hvad? Tequila. Ja, jeg er ikke god til det, men det virker. Det virker godt.
Så er du rigtig sprød i aften eller hvad? Til noget bare tequila. Tak skal du have. Tager du den bare? Skal vi overdrikke? Ja. Det er rigtig delikatesse, det der. Delikatesse i sig selv. Det er lidt bedre end dag, er det ikke det? Jo. Godt nok. En af de vigtigste forudsætninger for, at Gustav kan tænde på Jannik, er, at Jannik skal overvinde sin manglende lyst til at danse. Altså, jeg er meget glad for, at han danser for min skyld, og endnu en gang gør noget for mig. Gustav har sin færøske flamme Jannik med på diskotek, og er i fuld gang med at teste, om Jannik er vild nok til at have kærestepotentiale. Og det er bare så svært at finde det hele, altså finde hele pakken. Han danser ikke specielt godt. Han danser ikke lige så vildt og så fræk, som jeg gør, ikke? Fordi jeg er sådan meget sådan, du ved, sådan meget vild, ikke? På trods af Janniks store indsats for at leve op til alle Gustavs ønsker, har Gustav sværere og sværere ved at holde opmærksomheden koncentreret omkring sin gæst fra det høje nord. Hvorfor er det bestille en? Fordi du står og snakker om der. Vi skal have 3 tequila. Wow, I love baby. Han er forelsket i mig, jo. Altså, han er forelsket i mig. Og han er ikke den første, og han er ikke den sidste. Gustav trækker veninden Karoline udenfor i gården for at lufte sine betænkeligheder omkring Jannik. Det kan være, han har gjort rigtig meget for mig. Det kan være, han har barberet hans frygt for mig. Eller han har plukket alt. Men det er bare ikke nok, fordi jeg skal have en sixpack. Jeg skal have en latinомand. Jeg skal have en rigtig latinомand. Jeg skal have en mand, en rigtig mand. En Cristiano Ronaldo. Han er ikke god nok til mig, tror jeg. Jeg føler mig så forvirret. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med mit liv lige nu. Kom. Okay. Jeg elsker det, skatter. Du må ikke fare vild. Dagen derpå har Gustav ingen problemer med at køre Jannik i lufthavnen. Og sandsynligvis er afskeden heller ikke svær for Jannik oven på natten i byen. Ikke mindst fordi Gustav trods 2 dage i hans selskab stadig ikke kan sige, hvor han kommer fra. Er du klar til at tage til Dragør nu? Færøerne. Færøerne. Ja, det er jeg vel. Skal vi noget her? Atlantic Airways, ikke? Atlantis Airways. Det var hovedstaden, ikke? Nej, det var Tórshavn. Okay, afgang. Så skal du der på den trappe eller hvad? Ja. Så smutter jeg. Jeg er rigtig skuffet for, at det skulle blive til noget, fordi jeg troede virkelig, at det skulle blive til noget, fordi han var jo flot, han havde et flot smil, han havde det hele jo, ikke? Du må hygge dig, ikke? En gang, ja. Hej. Hej. Måske er det bare, altså, meget mit temperament og min kolder. Altså, jeg er lidt for brun til de her nordiske mennesker heroppe, altså. Til de her melboller. Jeg bliver nødt til at rejse et sted hen,
hvor folk de har den samme color som mig.